Omnichannel, det er, når virksomheden kun sælger gennem én kanal. Og det kan fx være en fysisk butik eller en website. Multichannel, det er, når man sælger sådan vare gennem flere kanaler. For eksempel når en butik og onlineshop har hver sin forretningsidé eller hver sin ledelse, læringssystem, altså alt det fungerer separat. Channelen er mellemting mellem omnichannel og multichannel, forstået på den måde, at der stadig er separate kanaler her. Måske så er der forskellige distributionskanaler osv. Men der er samarbejde på tværs af kanalerne, og det vil være helt normalt, at man køber varer online og returnerer den i samme butik. Og markedsføringen, den skabes for at støtte op om alle kanaler, og det kan fx være tiltag, hvor et køb i en fysisk forretning udløser et kupon, der kan bruges på internettet. Omni, det er den mest sammenfattende, hvor den samme service både er det samme på nettet og i butikkerne. Virksomhedens motiver for selv at sælge til slutbrugeren samtidig med at sælge gennem mellemhandlere, det er, at der er større mulighed for produktet det ud til kunden. Det gør det lettere for kunden at finde virksomhedens produkt, da der er flere udbydere, men samtidig gør det også virksomhedens mulighed for at give en mere detaljeret beskrivelse af produktet. Virksomheden har også mulighed for at samle hele collectionen. De opnår også en større fortjeneste ved at sælge selv produkterne. Så har vi så taget udgangspunkt i Johan Bülow, og det giver et større fokus på Johan Bülow ved, at deres produkter kan købes i forskellige butikker, og ikke kun ved at se gennem dem selv og i deres egen webbutik eller webshop. Det vil sige, at der er flere udbydere, der er bedre information og bedre detaljeret beskrivelse af produktet ved Johan Bülow. Ulemperne det er, at der kan opstå en kanalkonflikt, hvor forhandlerne kan begynde at se virksomheden som konkurrent. Det der mulighed for at sælge produktet billigere, hvilket kan forhandlerne til at kigge på andre mærker. Og vi er også blevet en ulemper, det er, at de er blevet mere globaliseret, og vi kan derfor yde den samme service over e-handel ved for eksempel en god service over mail eller på selve deres hjemmeside, hvor man kan tale med dem. Dog vil man med den fysiske service aldrig kunne blive den samme i e-handel, da man er i en fysisk virksomhed har mulighed for at spørge om personlig erfaring. Og sidste ulempe det er, at det tager længere tid ved e-handel, da man skal oplyse personlige oplysninger, for eksempel sådan noget som kortnummer, hvor man skal, hvis man skal købe noget over nettet. Behovet for at købe et produkt er det samme uanset om man køber det på nettet eller i en butik. Og i det her tilfælde så tager vi udgangspunkt i kvalitetschokolade, som der fremstiller Johan Bülow. Og her vil behovet være et ego-behov, da der er, at køberen eventuelt har gjort et godt stykke arbejde, og dermed føler, at han eller hun vil forkæle sig selv med noget lækkert, hvilket at deres chokolade eller lakrids er et godt alternativ til. Ja, købemotivet for en e-handelskunde, det kan både være det funktionelle og det sociale købemotiv. Og det vil være det funktionelle, hvis det er, at nogen vælger chokoladens funktion, hvordan det er, at chokoladen er sat sammen med de forskellige smag. Altså ved, at der både er chokolade eller lakrids, og ved, at der for eksempel er chokolade, så er det en slags pulver udenpå. I stedet for bare at købe helt almindelig pladechokolade, som der måske er lidt mere udbredt. Og det kan være det sociale købemotiv. Det der er nogle af forbrugerne gerne vil købe babyen, altså købe dyrt, eller nogle gange gerne vil købe bandwagon, altså købe som andre. Hvis nu er ens veninde har haft det her chokolade, som man bare synes der var virkelig lækkert, og som de gerne selv vil have, både fordi de har smagt det, og de synes det var lækkert, men måske også hvis de har hørt rigtig godt om det. Og derudover så vil man måske også gerne have det, eller købe det her, når man får gæster, for at vise, at man har penge eller overskud til det, og så også på grund af, at det er en finere indpakning, så er der mange her i nusiden, eller ja, på de sociale medier, der poster billeder af det, fordi det er rigtig lækkert. Og vi har sagt, at købemotivet for en BTC-kunde, det egentlig er det samme, som det er for en e-handelskunde. Købstypen for en e-handelskunde, det er, at det er et vanekøb, da der er de fleste er erfaren, da de ikke sådan bliver lukket af smagsprøver eller reklamer.
Og de skal også selv ind og søge på hjemmesiden, så de bliver ikke rigtig opfordret til det. Hvorimod at købstypen for en BTC-kunde, at det måske er mere et impulskøb, hvis det nu er, at de bliver lukket i form af smagsprøver, eller duften, eller reklamer. Eller simpelthen bare lige går forbi et sted, hvor der de har dem og tænker, det kunne jeg godt spise. Men det kan også godt være et vanekøb, hvis det nu er, at man bare elsker det her så meget, og man bare tænker, det skal jeg godt nok have i dag, eller hvis det er en tradition, at man får det hver fredag, eller lørdag, eller noget her i weekenderne. Så man bare køber det, fordi man simpelthen synes, det er så godt. Og købsadfærdene, det har vi sagt, at det er rutine eller variationssøgende. Og rutine igen, fordi at man skal, hvis det er, at man bare rigtig godt kan lide det her, og man er vant til at købe det. Og så har vi sagt, at det kunne være et variationssøgende, hvis det nu er, at man gerne vil prøve noget nyt. For eksempel på deres hjemmeside, der kan man, der har de sådan promoveret deres nye produkter på forsiden. For eksempel nu promoverer de sådan deres kollektion, hvor man kan læse om den. Og den sådan står for, eller den står for på siden af måske, at folk giver mere sådan spøjle til, hvad er det for en, og hvad er det for en, og den skal vi da prøve. Hvor der er i butikkerne, der kunne den variationssøgende være i form af, at hvis nu er der smagsprøver på en andet produkt, end den man måske plejer at købe, så kunne det være, at man sådan lige kunne spørge ekspedienten, hvordan det var, at den her vare, hvad den indeholdt, og hvilke smag den var med, eller hvilke smag de havde den med, om de havde den i andre smag eller noget. Så på den måde er den også variationssøgende. Og beslutningsprocessen for en e-handelskunde, den er længere, da de først selv skal ind og søge efter eller på hjemmesiden, hvorefter de skal vælge mellem et meget større sortiment, hvorimod i detailvirksomheder, at det ofte kun er nogle få udvalgte, nogle de har. Og når de endelig har valgt deres produkt, eller produkter, så skal de taste oplysninger ind om sig selv, hvilket gør, at de har længere tid til at beslutte, om de vil have det eller ej, inden de simpelthen når at få trykket godkendt. Hvorimod at beslutningsprocessen for en BTC-kunde, den er kortere, der at de blot vælger et produkt for et mindre sortiment, og så betaler de i kassen, eventuelt med nogle andre produkter, hvilket gør, at det ikke er en ekstra tidsomkostning. Og den måde, de betaler på, det er simpelthen bare at lægge penge med kontanter, eller med dankort, hvilket går meget hurtigere end at skulle til at sætte alle mulige oplysninger ind om sig selv.